gerne vise jer nogle korttrik igen. Jeg bliver nødt til at slette den video, fordi den er helt dårlig, så han ikke kan finde film. Og jeg kommer til at sætte nogle fingre ind foran kameraet. Starter videoen. Ja. Hej, så vi vil gerne vise jer det nu. Træk et kort. Okay, vi trækker den der kort. Det ser godt ud. Tror du ikke det? Ja. Så læg det i den samme sted. Det gør det samme sted. Hvad er det, I kort? Må se? Nej. Nej, så lige. Min finger i vejen. Slam. Så blev det lige pludselig mørkt, hva'? Ej, vi prøver lige. Min finger var i vejen. Så tager jeg den ovenpå her. Hvad er det, de kort? Vent. Nej. Og det er de kort? Nej. Nej, ja. Og hvad er den anden? Hvad er det, de kort? Nej. Okay. Så skal vi ikke bruge den her længere. Okay. Er det de kort? Nej. Er det ikke? Hvorfor er min finger hele tiden i vejen, altså? Jeg kom lige til at sætte min finger ind, bare lige sådan der hurtigt. Ja. Måske for det. Var det de kort? Nej, det var det ikke. Ingen af de der kort er med en kort. Eller er det? Var det de kort? Nej. Var det de kort? Nej. Var det de kort? Nej. Cringe. Så hold din finger sådan her. Ja. Så hold fast, men ikke. Ja, jeg holder ikke. Shit. På den der. Og kortet er ruder. Spar, dronning. Nej, spar. Nej, ja, det der kort, ja. Præcis. Nu kommer tutorialen på det. Så her kommer tutorialen. Først så skal du have ham til at tage et kort, selvfølgelig. Ja. Så træk det kort. Ja, vi trækker lige kort. I det her tilfælde er det selvfølgelig lige køs. Ja. Så lægger du den ned det samme sted. Og så tager man 2 kort, sådan så jeg ligger stadig der bag foran, ikke? Jo. Og så, Nej, det går ikke. Det ligger til nummer 2. ja, det var stille. Okay. Og så spørger man, hvad det er kort, som det ikke var. Mm. Og så siger jeg gør bare, fordi det er lidt svært at gøre her. Så går den lidt ned, og så bare imens, så siger du, at din finger er vejen eller andet. Og så skal man sætte den ned, ikke? Og så sætter man den der, og tager den anden oven på den, der ikke var jeres. Og det her, det så er jeres nu, ikke? Mm. Og så den her, og så spørger man igen, hvad det er jeres kort. Ja. Og så ligger den, tager den bare normalt her. Og ligger den der foran. Det vil sige, det er vores kort, det der. Du har altid dit kort med. Og så gør man jo det her, spørger om det er vores kort. Hvad er det ikke? Så laver man og spørger nu, så spørger man igen, hvad det er jeres kort. Nej. Og så tager vi den ned og lægger den anden ovenpå. Og så siger man, at man ikke skal bruge den her eller noget her. Mm. Og så lægger man den her. Og her der ligger Og undskyld for fingeren igen. Og her der ligger jeres kort, ikke? Mm. Og så lægger man den der, og så spørger man igen. Og så skal man sige, at ens finger er vejen igen, imens man gør sådan her. Ja. Og så er det så fordi det er kort. Og denne gang skal den være forrest, ikke? Ja. Og så tager man den anden over. Og så spørger, hvad er det kort? Ja, kan du ikke bare lige tage den ud bare sådan? Og så... Nej. Og så den her, når man når til den, som man har vist en gang, så gør man det sådan her, for ikke lige at vise for meget af den. Ja. Og så lægger den ned, og så spørger man den der. Ja. Og Så her ligger jeres kort her. Og så automatisk, når det er, at den er sådan her, så når det er, du slår den ud, så ryger bunden ikke ud, fordi du slår den her ud. Så spørger man. Du skal bede dem om at holde fast, men ikke ekstremt fast, så er det så dit kort. Yes. Og nu kommer der så et trick på min. Eller, jeg laver tricket. Hej, nu skal jeg vise jer mit trick. Okay. I min hånd her har jeg en, lille papirsting, og den giver vi lige en masse om at holde. Så vi kan finde ud af det. Nu skal vi bruge vores kort. Okay, vi kan lige starte med at give dem en lille blanding, så vi er sikre på, at de blander. Okay. Når kortene er blandet,
så siger vi til publikum om, at han skal dele bunken op i 2. Og så dele... Nej, det skal vi ikke gøre. Du sagde op i 2 før du. Ja, vi skal bare dele dem op i 2. Og så dele de her bunker op i 4, altså sådan her, ja. Dele dem op. Hvordan? Sådan der. Okay, så beder vi om at pege på en bunke. Den der? Ja. Okay. Pege på en til. Okay. Ja, og så peger vi til. Okay, så bruger vi den her bunke. Så tager I det øverste kort. Kigger på det, og jeg må ikke se det. Har I set det? Så løber vi tilbage på. Okay. Og så gerne bede om mit papirting. Og det jeg har skrevet på det her papir, det er klar. Okay, så lige video på pause, så skal lige huske det. Okay, hvad hedder det? Jeg skulle lige have et hoste i hvert fald. Nå, men nu åbner vi lige det her lortepapir, ikke? Vi åbner det her lortepapir. Og der står simpelthen... Hold den klar. Nu kommer det til tårerne. Hvordan der? Ja, det er okay. Okay, så drengepiger. Jeg kom til at faktisk lave en lille fail. Fordi at, jeg havde skrevet her dronning hjerte. Men jeg vidste faktisk godt, det var dronning klør. Så jeg ser ret der at skrive dronning klør, fordi jeg er så fucking dum at glemme, hvilken kulør det var. Men jeg vidste godt, det var, dronning klør. Okay, det vi starter med, lige med, at blande the card. Bare lige for at starte lidt godt ud, ikke også? Det var lige godt. Okay, uden publikum lægger mærke til det, så kigger du på det øverste kort. Og det du så gør, inden selvfølgelig, ikke? Så skriver du lige 7 hoveder. Og hvordan finder du hoveder ser ud? Okay. Mega vildt hoveder. Okay, så folder du dem sammen, eller sådan noget, hvad fanden du bestemmer selv, ikke? Kan vi lige lægge dem væk. Og så lægger de, så lægger de øverst. 20 må man slet af. Okay. Så kan du lige vise dem, at det ikke er fake kort eller noget. Bare lige sådan, okay, noget med der. Okay. Det vil jeg gøre. Så bliver vi publikum om at dele mig på 2 dele, ikke? Så det tager det af i 2 dele. Ja, wow, godt dele. Ja, og i 4 så kan vi bare gøre sådan der, ikke også? Så er de i 4 dele. Så beder du mig om at pege på en bunke, ikke? Hvis jeg peger på den, så tager vi den væk. Den væk. Hvis jeg peger på den, så siger du dem, så tager vi den her væk. Og så beholder du den her bunke. De tror, de har et valg, men det har de ikke. Det var bare helt tilfældigt, at Mads tog den bunke, så det er ret godt. Så beder du mig om at kigge på det her kort, som er 7. Og så tager du det her papir herover, hvor du så har skrevet 7. Godt så. Nu vil vi slutte videoen af.